Vi står her med Adnan, og havde du og holdet regnet med, at I startede egentlig så godt mod Brøndby i dag i reserveholdskampen? Ja, men altså, vi snakker om, at vi skulle gå ud og gøre det, vi er gode til. Altså, spille en bredt og komme i nogle overtalssituationer. Det synes jeg, at vi gjorde. Altså, jeg synes klart, vi var det bedste hold i dag. Så det var meget ærgerligt, meget ufortjent også, at I scorer og vinder. Så. Hvordan er det at... Ja, og du har jo spillet nogle reservekampe og så videre, men hvordan er det at være med fra start mod en så stor hold som Brøndby i her reserveholdsturneringen? Jamen, det er fint jo. Det er jo her, du skal vise dig frem, hvis du skal spille Superliga, så det synes jeg rigtig godt. Jeg kan også mærke, at min form bliver bedre og bedre hele tiden, så det handler om at kløbe på hele tiden. Det er en ny position for mig, så det er også noget, jeg skal lære. Jeg skal lære det defensive, så det er sådan nogle kampe, jeg kan bygge på hele tiden. Nu siger du, at du skal bygge eventuelt på det defensive. Hvis du skal kommentere lidt på din egen indsats i dag, hvad synes du, der var godt, og hvad var mindre godt, at du kan eventuelt bygge videre på udover det defensive? Jamen, jeg synes, der er nogle situationer, hvor jeg kan spille fra hurtigere. Jeg har nogle, hvor jeg, som banen er lidt klumper fast i bolden, hvis man kan sige sådan. Så jeg har nogle situationer, hvor jeg kan spille hurtigere. Og så skal jeg også lige mit defensive, jeg skal kigge på linjen hele tiden. Det er vigtigt, ellers kan det gå galt. Ellers synes jeg offensivt var det fint, altså at vise de ting, jeg godt kan, altså når jeg har bolden. Så sæt fart og gør de andre bedre. Så, men der er mange ting, der skal bygges på stadig. Nu siger du godt, at der er mange ting, der skal bygges på stadigvæk, men vil du mene efter en god indsats i dag og måske nogle andre to kampe efterfølgende, kan gøre, at du banker på førsteholdet her snart? Jamen det er jo det, der er målsætning. Jeg har ikke skrevet 3 år for, så det er 3 år, jeg har. Jeg skal jo gerne spille noget fodbold, når jeg kommer op i den form, jeg gør. Og når jeg gør det, så tror jeg også, at jeg nok skal spille. Altså, det er det, planen er. Så det handler om at gøre det godt. De andre gør det også rigtig godt, jo. Så det handler bare om at fortsætte.